Jeg interesserer mig heller ikke længere for politik. Det kan slet ikke få mit pisse gå. Jeg er pisselig glad. Hele mit liv har jeg været enormt interesseret. Hvad sker der? Og nu har jeg bare fundet ud af, der sker ikke noget. Jamen, det gør der ikke. Det er ligegyldigt, hvem der bestemmer, hvad de går ind for. Det er de samme små sysler. Tal, kvoter, regler, ændringer, justeringer, kompromiser. Små ting. Det vi har brug for, hvis vi vil nogle steder som menneskelig race, det er, at der kommer en eller anden og stikker hænderne dybt i farsen og siger, så venner, nu prøver vi lige at bygge hele lortet af laks. Det har vi ikke prøvet før. Jamen et eller andet nyt skal der ske. Vi løber stadigvæk rundt og banker hinanden oven i hovedet med køller. Og i stedet for at finde ud af, hvorfor gør vi det? Så bliver vi ved at snakke om, hvor skal vi filme det fra, og hvad skal det koste at gøre det? Og hver gang der er noget, vi er bange for, så skal vi have en ny regel. Så vi laver 100 nye regler om dagen i Danmark, fordi vi er for bange. Vi tør ikke tænke selv, det kræver for meget ansvar. Så det er nemmere at sige, tør, hjælp, sig lige forbudt til det. Jeg er bange. Kan du ikke lade det være? Nej, det tør jeg ikke. Du skal sige det forbudt. Hvad er det, du er bange for? Stoffer. Så lad dog være at tage dem. Men det gør jeg da. Jeg har aldrig taget stoffer i mit liv. Det kommer jeg aldrig til, for jeg er pisse bange for dem. Men derfor synes jeg da ikke, de skal være ulovlige. Hvis du har lyst til at tage stoffer, så gør du det nok, uanset om de er lovlige eller ej. Så længe de er ulovlige, så har du bare lige det problem, og så er du pisse asocial, fordi du fucker mit liv op ved at støtte alt muligt mafialort, der forværrer hele verden for os alle sammen. Gider du godt nøjes med at fuck dit eget fede liv op? Tak. Derfor synes jeg, at stofferne skal være lovlige, gratis, frit tilgængelige, ligge på alle gadehjørner i små æsker, så man hele tiden bliver konfronteret og stands op og siger, gud ja, det er rigtigt, det er vist ikke noget for mig, og bliver ved at præsentere sin hjerne for nogle valg, så man ikke glemmer at bruge den. Det kan godt være, at de er pisse farlige, de stoffer, men det er en hækkesaks nede fra Silvan også, så må man lige tænke sig om, inden man går i redskabsskuret. Jeg kan ikke se den anden længere. I første omgang, så begyndte jeg at lade være med at stemme. Jeg stemmer ikke længere. Så siger mine venner, man skal stemme. Nej, man skal ikke noget. Der er ingenting, man skal i verden. Det er jo det, der er det fede ved livet. Der er ingenting, man skal. Jo, nej. Der findes valg, og der findes konsekvenser. Der er intet, du skal. Møde, du skal da gå på arbejde. Nej, det skal du ikke. Møde, så bliver du fyret. Mm-hmm. Ja, så dør du af sult. Mm-hmm. Og det er sådan en konsekvens af det valg, du har truffet. Det er derfor, de fleste af os vælger at stå ud af sengen og gå på arbejde, fordi det lyder lidt federe end at lægge sig i en papkasse og dø af sult, men det er faktisk noget, man selv bestemmer. Der er ingen, der tvinger dig til noget. Jeg kan ikke fordrage den der offermentalitet. Sure buschauffør for eksempel, der ikke kan opføre sig ordentligt. Jeg behøver ikke smile til dig. Jeg er sur. Du kan få døren lige i hovedet. Ja, jeg er ondt i ryggen. Jeg har et lorteliv. Jeg er blevet anbragt her. Nej, fede skinke. Du har sat dig der. Smil. Kør. Der er intet, man skal. Bestemmer det hele selv. Og jeg skal ikke stemme. Nej. Det sødt er, men når de kommer snigende, så skal man ikke. Så er det ikke godt nok. Så må I gemme det til. Jamen, det er ikke Ørkenen Sønder, det her. Jeg skal have fortjent det, når det kommer. Det der vil jeg gerne have. Yes. Amen. Sådan skal det lyde. Og jeg skal ikke stemme. Og det holder op med. Så folk siger, du skal da bruge din stemme. Jo, det gør jeg hver aften. Så kan du da stemme blank. Så det kan jeg godt, men jeg er ikke blank. Jeg kan bare ikke lide menukortet. Jeg har ikke brug for at lave en statement. Jeg har heller ikke brug for at gå ind på McDonald's og gå op til disken og sige, hej, det der er hamburger, ikke? Det skal jeg ikke have. Jeg bliver bare væk. Det er noget nemmere. Indtil jeg en skønne dag selv går ind i politik, så håber jeg, at jeg kan regne med jer. Fordi jeg har tænkt mig at lave, ja, vent nu lige til du hører valgprogrammet. For jeg mener selv, jeg har tænkt mig at lave de vigtige ting om dem, der forsøger tilværelsen for os alle sammen. Det kan godt være, I synes, det lyder som bagateller, men prøv lige at gå hjem og sov på det en gang. Hvis I stemmer på mig, så lover jeg, at det første jeg gør, det er, at jeg lancerer et Dracula-bolse, der smager stærkt hele vejen igennem. Og ikke bare i 2 sekunder. Ja, præcis. For Dracula-bolger er gode, når man får dem ind i munden, og så smager de af loft 2 sekunder efter. Det er slikindustriens svar på narfjappe. Den er ikke længere. Jamen, jeg spiser Dracula-bolger sådan her. Mere pulver. Nej, Anders, det duer ikke, så får folk ondt i maven og får højt blodtryk. Jeg vil skide på, om jeg falder om og dør bare. Jeg vrinsker samtidig. Jeg skal nok selv spytte mit bolger ud, når det bliver for stærkt. Mere pulver per omgående. Og det kan sagtens lade sig gøre. Kan I ikke huske det der ammoniumklorid, de havde i fysiklokalet, da vi var små?
Nogle gange kunne man lige overtale vikaren til at få lov at smage et fingerdøb. Nej, dreng, nu stiller vi den op på hylden. Det er faktisk farligt. Nej, det er det faktisk ikke. Jeg stjal den krukke med hjem i juleferien. Gik ud af den med en teske og bevares min røv havde tinnitus 3 uger efter. Og jeg var nødt til at drikke tabasco rent af flasken for at lindre en lille smule, men det var den bedste uge i mit liv. Jeg gik omkring med kronisk kogfest. Hvad så, dreng? Skal med på toilettet? Jeg har det her, mand. Så kører vi. Sådan et bøjse lover jeg jer, hvis I stemmer på mig. Og jeg har mere på programmet. Det næste bliver at lave et laboratorium, hvor jeg spærer nogle forskere ind, der ikke får lov at gå ud igen, før de har løst mysteriet om, hvordan Kokyo bliver ved at fuck med os. Med den snydebund. Eller hvad det er. Nej, for nu vil jeg have et svar. Nu har jeg overvist købt sodavandsflasker på samme størrelse, og dem kan du sutte i flere minutter, uden at være i bund. Så kører du en Kokyo, og begår den klassiske rookie-mistake, og tænker, jeg vil da godt lige smage, mens jeg venter på mit hotdogs. Det er klart, jeg skal lige spare lidt, for jeg har også en frikadellesandwich på vej. Men hvis jeg nu spiser munden, jeg døber tungen, så bare lige se, hvad det smager af. Slam sådan tom. Jeg ved ikke, hvordan de gør, men jeg agter at komme til bunds i det.